Hovedpersonen i årtiers største danske forskningsskandale kræver frifindelse og sit navn renset. Byretten har idømt hende 9 måneders betinget fængsel for groft dokumentfalsk, og nu skal Østerlandsret tage stilling til sagen. Hun er med her for at svare på jeres spørgsmål. Ugens gæst i 120 sekunder er hjerneekspert Milena Penkova. Er du klar? Fuldstændig klar. Så tager ordet. Første spørgsmål er fra Peter Hansen. Han siger, har rotteforsøgene reelt fundet sted? Rotteforsøgene har fundet sted, og det er ikke engang så svært at bevise. Det kræver bare, at man vil åbne fryseren inde på Panum-instituttet, men det behøver anklagerne jo ikke. Cecilie Sommer spørger, hvordan tror du, verden ville se på dig, hvis du var en mand? Meget anderledes, og det har vi faktisk også nogen fra mediernes ord for. Havde jeg været en mand, så havde man overhovedet ikke haft interesse for sagen. Peter Elby han siger, at hvis Penkova havde været en mand, så havde hun været back in business. Er du enig? Ja. Nu mener jeg så ikke, at jeg ikke er back in business, men det havde helt sikkert været noget nemmere at være mig som mand. Hanne Werner siger, har du forsket videre, eller har du planer derom? Ja, jeg har forsket videre, fordi jeg har også projekter, som kører på sygehusene. Det vil sige uafhængig af Københavns Universitet, så ja. Allan Påske spørger, hvorfor løj du om din mors sygdom? Det er jo det famøse. Det gjorde jeg heller ikke. Det er ikke mig, der har lavet det brev, og det kommer vi også til at behandle i retten på mandag. Og fra Mogens Christensen lyder det, jeg vil gerne vide, hvordan du er kommet videre med dit liv efter denne sag, som har givet dig et kedeligt ry. Jamen, livet går jo videre, uanset hvad, men min viden om hjernen har helt sikkert været en meget stor redning, og så alle de mange mennesker, der støtter mig. Anders Larsen er meget direkte og siger, hvorfor lyver du? Hvorfor lyver du? Alle mennesker lyver, og vi starter, når vi er 6 måneder gamle. Og det, jeg har lovet om gennem mit liv, det er det samme, som det alle andre mennesker også lyver om. Primært er det noget med at beskytte det, man holder af, men det er en helt anden snak, end det, som det handler om i retten, og det, der påstås i retten. Maj-Britt Andersen siger, at der er før sket justitsmord på grund af fagfolks vurderinger, specielt hvis de samme fagfolk kan drage nytte af det. Er du ramt af justitsmord? Ja. Milena, på Facebook er folk hårde og kalder dig plattenslager, videnskabsgøjler, utroværdige løgner, klaphat, snydepels og svindler. Hvad tænker du, når du hører det? Jamen, folk på Facebook er jo ikke hårde, de er bare præget af medierne. De har ikke andet end det, medierne har skrevet. Og det betyder bare, at mediernes projekt det er lykkedes, for det er det, medierne gerne vil have folk til at tænke. Tak fordi du var med.